DI Handel har en vision. En vision om, at danske handelsvirksomheder skal være blandt de mest innovative og konkurrencedygtige i verden. Men hvad kræver det af handelssektoren? Og er vi godt på vej? I dagens Danmark tegner handelssektoren sig for 40% af omsætningen i erhvervslivet og 27% af eksporten. Det er et tal, vi kan være stolte af. Men hvad sikrer vores videre berettigelse? Og hvad skal der til for, at de danske handelsvirksomheder kan fortsætte med at vækste fremover? For at vi skal kunne have vores berettigelse i fremtiden, om 10-15 år, så er vi nødt til at følge med vores kunder. Deres behov ændrer sig hele tiden, og vi er innovative, og vi skal være i stand til at følge med dem, hvilket vi bestemt også er, både rent teknologisk, men også vidensmæssigt. Så vi hele tiden er i stand til at rådgive dem og yde den service, der skal til, så vi hele tiden skaber en værditilvækst for vores kunder. Der er ligesom 3 primære ting, jeg synes, der gør sig gældende, som berettiger vores eksistens. Hvis vi tager fleksibilitet, der er vi i stand til at logistikpakke til vores kunder, således at de får lige præcis det, de skal bruge, og den tilpassede mængde ude på de respektive byggepladser, som er specielt syet lige til den opgave, eller den enkelte lejlighed, eller det enkelte hus, som de skal bruge. Rent prismæssigt kan vi med vores koncern i ryggen gøre brug af stordriftsfordele, således at kunden rent faktisk køber billigere ind hos os, frem for hvis han skulle handle direkte hos producenterne. Det sidste punkt er rådgivning, som spiller en stor rolle i det daglige samarbejde. Qua vores mange års erfaring og gode kontakter er vi i stand til at finde billigere løsninger og alternative løsninger til vores kunder, som også er med til at gøre, at deres arbejde i dagligdagen bliver lettere. Det kræver sit at styre og udvikle en handelsvirksomhed. Alt fra produktportefølje over logistik til rådgivning og service er i spil. Og her skaber udnyttelsen af moderne teknologier i høj grad værdi. I takt med den teknologiske udvikling er verden inden for handel også blevet mindre. Værdikæden er i dag global. Det skaber nye forretningsmæssige udfordringer og muligheder. Vi er naturligvis bekendt med, at der er de fordomme omkring, at handelsvirksomheden det er orienteret mod hjemmemarkedet. Men verden er blevet mere og mere global. Og det gør også de fordomme, bliver vi nødt til at komme til livs, fordi de er simpelthen ikke rigtige. Der er i endnu højere grad end tidligere behov for at få nogen, der deltager i den her globalisering og gå ud og tilbyde de produkter til vores kunder, som der findes ude i verden. Det globale marked har store muligheder for os som handelsvirksomheder, i og med at vi kombineret med, at vi kender kundernes behov, kender det globale marked inden for de områder, som vi opererer. Og det gør, at vi er i stand til at bevare den konkurrenceevne, som vi har i det her marked. Handelssektoren adskiller sig ved at være markant mere globalt, mere internationalt, end den nogensinde har været. Og det er den blevet tvunget til qua tiderne. Og qua at alle produkterne er jo bare et klik væk på nettet. Og det gør, at vi har lært at leve i en international verden. Danmark er jo en flok handelsfolk, så det ligger også meget naturligt at søge uden for landets grænser. Men en af de største udfordringer det at være en mere global spiller, det er selvfølgelig, at man skal sætte sig ind i andre kulturer. Man skal sætte sig ind i, at man lige pludselig opererer med nogle andre konkurrenter, end man er vant til på sit hjemmemarked. Det gør, at man lynhurtigt kan blive kørt af banen. Fordi det går godt, at man har en stor virksomhed i Danmark, men lige pludselig så bliver man en lille fisk i en meget større sø. Og det sætter store krav til forandringsvillighed og til kreativitet om, hvordan man fastholder kunden, trods det, at kunden er flyttet til et større marked. Så altid være et skridt foran kunderne og altid være et skridt foran konkurrenterne, det er det, der gør, at vi kan bevare vores berettigelse i markedet. En tendens, der gælder nationalt såvel som globalt, er det stigende fokus på bæredygtighed og klima. Forbrugere og professionelle kunder stiller i stigende grad krav til virksomhedernes samfundsmæssige ansvar. Som et led i forsyningskæden mellem producenter og forbrugere har handelsvirksomhederne en unik mulighed for medindflydelse.
Vi kan være med til at definere de fremtidige krav til sortiment og logistik, så vi bedst muligt opfylder kundernes behov og styrket går fremtiden i møde. Jamen, jeg synes netop, at det har en hel masse med bæredygtighed og klima at gøre. Vi ser jo klart en mulighed for at optimere logistikken og dermed bevæge os hen imod at være mere bæredygtige og være ansvarlige. Vi har flyttet os fra, at man førhen så 20 lastbiler ude hos kunden. I dag kommer der en stor lastbil. Den er understøttet af teknologi og bedre logistikberegninger, og dermed helt automatisk mindre CO2. Vi lever af at optimere distribution, og den teknologi, som der hele tiden udvikler sig omkring os, GPS-styring, optimering af vores ruter osv., jamen, vi vil gerne være så dynamiske og hele tiden udnytte de muligheder, der er. Så det ser jeg jo kun som en rigtig god ting, der holder virksomheden vågen hele tiden. I vores mission har vi 2 miljøværdier. Både vores distribution, som vi optimerer og dermed sænker CO2-udslippet, men også den mulighed, vi har for gennem vores viden om miljø, vores viden om økologiske produkter, og formidle den ud til storkøkkenerne og dermed påvirke processen til, at der er bedre og flere bæredygtige produkter, og dermed en ansvarlighed fra alle sider. Vores eksistensberettigelse fremover, den skal jo primært sikres gennem, at vi konstant optimerer, kigger ud på de værktøjer, der viser sig, og vi bruger dem hen imod en mere bæredygtig distribution, men også, at vi kigger ud over landets grænser, sikrer, at vores leverandører, måske nye leverandører, kan tilføje noget ind i kæden. Hvis vi ikke gør det, og dermed er en del af den bæredygtighed, vi snakker om, så vil vi som forretning stagnere, og så vil der komme andre til i stedet for os. Alt i alt er den danske handelssektor en moden og moderne sektor, der har fleksibiliteten og berettigelsen til at udvikle sig videre. Gennem rådgivning, logistik og service styrker handelssektoren kunder og leverandører til gavn for værdiskabelsen i hele samfundet. DI Handel samler fremtidens værdiskabere. Vi er klar til at tage udfordringerne op.